glor du på, mand? Er der døv, eller hvad? Jeg siger, hvad glor du på? Skal du glo? Hvad? Og kæft, hvor er du grim, mand. En stor, fed ko. Bæko, mand. Hvad fanden laver du, mand? Hvad helvede laver du, mand? Skyder du mine køer? Jeg må da undskylde, jeg vidste ikke, det var din, det der. Jeg kan godt sige dig, den ko der, den får du lov at stande. Hvad skød nogen med? Det er bare sådan en Desert Eagle. Israelsk militær. Du bare tage den. Det går nok. Det går en tung krabat, hva'? Ja, det er det største håndvåben, der nogensinde er blevet produceret. Du må gerne få den. Så er vi kvitt med konen der, ikke? Det er også en okay bøsse, du har der, hva'? Ja, det er en Georg Christensen. Det har været min fars. Vil du prøve at holde den? Må jeg godt det? Ja. Du skal lige se den her. For helvede! Hvad helvede laver du? Vi jager. Du kan godt skrive, jeg gider ikke dit pis mere, du. Han skal bare lige rase ud. Lad ham nu være, ikke? Og jeg skal nok sende ham hjem, når vi er færdige. Tag nu roligt, Torkel. Han bliver god igen. Hold puk! Alfred! Vi ses.